Velkommen til denne debat, denne samtale, der tager udgangspunkt i filmen Oliver Sacks, His Own Life. Og den er instrueret af Rick Burns. Og du kan se filmen, hvis du suser ind på cbhdocs.dk og klikker på online program oppe i hjørnet. Signe Allerup Vangkilde, Troels Wissenberg Kær, velkommen til debatten. Tak skal du have for det. Og velkommen til dig, kære seer. Signe, du er lektor ved Institut for Psykologi på Københavns Universitet. Hvor i Corona Danmark befinder du dig lige nu? Jamen, universitetet er jo lukket ned, og det vil sige, at jeg sidder hjemme og prøver at komme videre med min forskning. Forskning er jo så viseligt indrettet, så der er en masse tid, vi bruger på at skrive artikler op og analysere data. Det er lidt strammere det der med at få den aktive forskning til at køre, men jeg prøver så godt jeg kan, og så er vi jo ved at gå digitalt også på undervisning af alle de studerende, som forventer, at universitetet kører, som du plejer at gøre. Ja, okay. Troels Wissenberg Kær, du er overlæge på neurofysiologisk afdeling ved Sjællands Universitetshospital, og så er du også klinisk professor på Københavns Universitet. Og Troels, hvor har vi dig med fra her til aften? Ja, man kan sige, at det er jo et 50-50 job, hvor halvdelen er universitetet, og halvdelen er Roskilde Sygehus, som det hed i gamle dage. Men lige nu, der er jeg hjemme i Nordsjælland og sidder i mit hus. Der har jeg været hele dagen og skrevet fondsansøgninger. Det kan man godt gøre, selvom alt andet er lukket. Ja, cool. Jeg hedder Jais Barsten Kok, kan jeg fortælle, og jeg er podcastredaktør på videnskab.dk. Så er jeg også vært på videnskab.dk's podcast om hjerneforskning, Brainstorm. Og jeg sender fra mit hjemmekontor, soveværelse, der ligger i Københavns nordvestkvarter. Men vi skal tale om en film. Vi har alle sammen set filmen. Og vi starter med en anmeldelse, fordi at jeg har et barn, der er hjemme fra skole og på. Så jeg beder hende om at tegne sådan en tegning her. Og der er 5 hjerner. Så den første, altså 1 hjerne, det er ikke så godt. 5 hjerner, det er rigtig godt. Signe, hvor mange hjerner giver du filmen? Jeg synes, vi ligger op et sted omkring 4 hjerner for den her film. Jeg synes, den var interessant, den var underholdende, den var lærerig. Først og fremmest, fordi man får indblik i Oliver Sacks' liv som spirende videnskabsperson, og særligt som en meget stor fortæller. Yes. Troels, hvor mange hjerner giver du filmen? Jeg vil sige, at da jeg var halvvejs, så gav jeg den 3, men slutningen var faktisk rigtig, rigtig god, så jeg er også op på en 4. Det er godt. Jeg synes også, det var en fremragende film. Og for alle, der ikke har set den, så kommer der lige en lille introduktion til Oliver Sacks her. Oliver Sacks, han døde i 2015 som følge af en kræftsygdom, og bag sig efterlod han et langt arbejdsliv som neurolog, hvor han blandt andet arbejdede med patienter med Parkinsons. Han studerede sine patienter intensivt, som man kan se i filmen, og han havde sådan en slags nysgerrig antropologisk tilgang til lægegerningen, vil jeg kalde det. Og så er han især kendt for sine populærvidenskabelige bøger, og nogle af dem blev filmatiseret. Og der beskriver han sine patienter sådan nogle såkaldte case-historier. Og det folkelige gennembrud, det kom med bogen Manden, der forvekslede sin kone med en hat. Og filmen skildrer Oliver Sacks helt fra barndom i England til hans sidste tid i New York. Og senere dykker vi ned i, hvad danske forskere, som Troels og Signe, kan lære af Oliver Sacks. Og sidst så stiller jeg spørgsmålet, hvis nogen skulle lave en dokumentarfilm om jer, Troels og Signe, hvad skulle den så handle om? Men først taler vi lige om, hvad jeres forhold til Oliver Sacks, hvad det er for noget. Signe, jeg ved, at Oliver Sacks har betydet en del for dig. Du stødte første gang på ham, da du gik i gymnasiet, hvor du arbejdede på et forlag, Borgens Forlag, som jeg husker det. Hvad var dit første møde med Oliver Sacks? Men mit første møde med Oliver Sacks var, at jeg gik rundt i kælderen på Borgens Forlag, hvor jeg arbejdede, så stødte jeg på en bog, som havde en meget besynderlig titel. Netop det her manden, der forvekslede sin kone med en hat. Og det synes jeg simpelthen lød så besynderligt, så den var jeg nødt til at kigge i. Og så røg jeg ind i en bog, som har netop, som du lige nævnte, casebeskrivelser. Det vil sige, at man tager beskrivelser op af enkelte patienter, som udværker sig ved at have nogle måske helt specielle lidelser, nogle helt specielle symptomer. Men det interessante ved den her bog, da jeg læste den første gang, var, at ikke alene så var der de her casebeskrivelser, der kom også et lille efterskrift, som i mere videnskabelige termer forsøgte at beskrive, hvorfor var det så, at patienterne havde de her symptomer. Det synes jeg var super interessant,
Og det var noget af det, som var med til at give mig et skub i retning af at tænke, at det her med at kigge på, hvordan mennesker tænker, hvordan tænkningen kan ændre sig, det var noget, jeg gerne ville beskæftige mig med. Så Signe, du er psykolog, lektor i psykologi, ved meget om neuropsykologi. Altså var det Oliver Sacks, der ligesom skubbede dig i den rigtige retning der? Han var i hvert fald med til at gøre det. Jeg tror, at den her nysgerrighed, som der også er mange, der har et ord, der er mange, der bruger, når de skal beskrive hans tilgang til særligt sine patienter, det var helt klart med til også at pirre en nysgerrighed i forhold til hjernen og tænkning for mig. Ja. Troels, hvad var dit kendskab til Oliver Sacks, før du så filmen? Du er lidt ældre end Signe, så jeg vil tro cirka der omkring, hvor Signe gik i gymnasiet, der var jeg ung læge. Og der interesserede jeg mig rigtig meget for bevidsthedsforskning. Og netop Oliver Sacks' historier betød ret meget for bevidsthedsforskningen der i 90'erne, hvor vi alle sammen tænkte, at nu kan vi løse bevidsthedens gåde. Hvad er det, der gør os til bevidste individer? Hvad er det i hjernen? Og det kan man sige, det bidrog de her cases, som Oliver Sacks har skrevet om, det bidrog de betydeligt til. Vi skal lige have en ting på dig. Det var i 90'erne. Signe, gik du i gymnasiet i 90'erne? Ja, det gjorde jeg. Så passer det. Så det passer meget godt. Det er godt. Signe, du har læst de fleste Oliver Sacks bøger, og du har fulgt ham, som sagt, siden du læste den her med den skønne titel, Manden, der forvekslede sin kone med en hat. Ja. Nu har du set den her dokumentarfilm. Hvad er det vigtigste, du ligesom tager med for den her film her? Jamen, jeg synes i virkeligheden, filmen trækker noget af det frem, som hans egen selvbiografi også gør, som man ikke altid får med i hans casebeskrivelser, i hans bøger, som netop er hans egen personlige historie, og i hvor høj grad, at den personlige historie har farvet hans tilgang til både sin gerning som neurolog, men også helt generelt hans tilgang til andre mennesker, hans måde at snakke med sine patienter på. Han har en meget, meget fin måde, som man også kan se i filmen, og gå til andre mennesker og respektere, at de fleste mennesker, alle mennesker, har en historie at fortælle, uanset hvilket symptombillede det måtte være, de dukker op med. Og det får han meget fint frem her, og det bliver tydeligt igennem filmen, at der er nogle ting i hans eget liv, der har været med til at præge hans evne til at gøre det. Troels, hvad gjorde mest indtryk på dig, da du så filmen her? Ja, som Signe antyder, altså hele historien om hans barndom, ungdom, hvordan det var at være født i 33, leve i 2. verdenskrig, vokse op som ung mand i England i 50'erne, hvis man overkøbet var homoseksuel. Det er en utrolig spændende del af historien, der gør os klar til at forstå, hvorfor han er lidt skæv, hvorfor han er skæv i sin tilgang, hvorfor han tør sige fra over for chefen på hospitalet i New York, så han bliver smidt ud, fordi han er patientens mand. Han er ikke bare denne her systemmand. Han er faktisk en, der lever for individet. Cool. Nu skal vi tale om, hvad forskere som jeg tog, så kan lære af Oliver Sacks arbejde. Og der kommer vi ind på noget af det, vi lige har talt om. Den her nysgerrighed, som du også nævnte tidligere, Signe, altså, du har både mødt den i bøgerne, du møder den her i filmen, altså, hvad der gør, at det ligesom inspirerer dig, at han var så nysgerrig, Oliver Sacks, om sine patienter? Jamen, hvis I noget af det, som vi jo sætter rigtig, rigtig højt i videnskab, det er det med at gå til videnskabelige spørgsmål, uden at være forudindtaget. Og det synes jeg er noget af det, vi kan genkende i hans tilgang til patienterne. Han er ikke særlig forudindtaget, når han møder andre mennesker eller møder sine patienter. Og det er jo noget, som man skal huske på, når man også prøver at besvare videnskabelige spørgsmål som forsker. At hvis man har alt for meget forudindtagethed, alt for mange faste forestillinger om, hvordan verden måtte være indrettet, så kan det faktisk være lidt svært at få blik for det mere skæve, de anderledes forklaringer, som Troels også er inde på. Og det gør nogle gange, at vi bliver utrolig snævre, og vi kommer til at gøre det, som vi nogle gange sådan populært sagt siger, det er, at vi leder lige under gadelygten, fordi det er der, der er lys. Men det er bare ikke altid der, vi bør lede hen. Så det her med at kunne komme ind, få skæve vinkler på tingene, og så noget af det, som Oliver Sacks gør i sine casebeskrivelser, det er, at han er jo meget grundig i sine casebeskrivelser, og fortæller så vidt muligt om mange forskellige facetter af de her patienter. Og det synes jeg sagtens, vi kan tage med. Og så er der jo det i, du nævnte, at jeg jo
beskæftiger mig blandt andet med neuropsykologi. I neuropsykologien, der er casebeskrivelsen en helt central metode og har været det fra neuropsykologiens start. Man kan diskutere, hvor central den er mere. Der er nogen, der mener, den er meget central, andre mener ikke lige så meget. Men der er ingen tvivl om, at casebeskrivelserne er noget af det, der har drevet neuropsykologi fremad, og vores forståelse af, hvordan hjernen er indrettet i forhold til, hvordan man tænker, føler, handler og taler, det er casebeskrivelserne. Og jeg siger bare, så man lige er med derude, casebeskrivelser som forsker, altså hvad der ligger i en casebeskrivelse? En casebeskrivelse vil sige, at man tager en enkelt patient, vil det typisk være, som man meget grundigt beskriver i forhold til symptombillede, sygehistorie. Hvad kan patienten, hvad kan patienten ikke? Hvad kunne patienten muligvis før sin skade, hvis der er tale om en patient med en hjerneskade? Fordi det er så vigtigt for at forstå, hvordan det symptombillede, som patienten præsenterer med nu, hvordan vi overhovedet skal forstå det. Og så kommer diskussionen, når vi taler sådan mere videnskabeligt omkring det. Kan man bruge en enkelt case, et enkelt eksempel, til faktisk at sige noget mere generelt? Ja, den diskussion, jeg er ikke sikker på, at vi tager den her til aften. Men Troels, det her med Oliver Sacks, altså sådan helt udtømmelig nysgerrighed på sine egne patienter, er det... Hvad tænker du med? Ja, på sin egen patienter, men også på sig selv, fordi nogle af historierne handler sådan set om ting, han selv har oplevet, ting, som er ham selv, der er casen. Man kan sige, at det at bruge cases er jo en super central del, også i neurologien, hvor vi præsenterer patientens egen oplevelse, og så det, vi finder. Men typisk det, der bidrager allermest, det er faktisk patientens egen oplevelse. Og det var det, Oliver Sacks gjorde. Han gik hen og lyttede til patienten. Det kunne være, at patienten stort set ikke havde noget sprog. Det kunne være, at patienten stort set ikke kunne bevæge sig. Men de små ting, som patienten kunne bidrage med, det var ting, som han tog med sig og sagde, det må have en betydning. Det kan være, at vi skal prøve at gå den vej. Og han lavede jo nogle gennembrud med at behandle med L-DOPA, som er et stof, vi kender fra Parkinsons sygdom. Og så, at folk, som havde ligget hen i årtier, de pludselig kunne bevæge sig og tale. Der var så nogle andre problemer. Men han var jo i virkeligheden både en utrolig nysgerrig og videnskabelig mand, og samtidig en utrolig empatisk mand. Ja, og bare lidt det her med, at han er nysgerrig på sine patienter, men også han er nysgerrig på sig selv. Filmen beskriver, hvordan han på nogle måder havde en hård barndom med en bror, der var syg, en relation til en mor, som måske ikke var helt i balance. Han flytter til USA. Han ligger under for dengangs, hvad skal man sige, homofobi som homoseksuel mand. Han tager stoffer. Han kører hurtigt på motorcykel, hører vi. Han er listen renegade. Men filmen beskriver også, at man ligesom altså mærker en forsker, en læge, som bruger sig selv aktivt. Altså, nu er I jo går ud fra ikke sådan nogle typer, der kører hurtigt på motorcykel og så stopper med det. Men hvad tænker I om den her mand, der bruger sig selv så aktivt i sit arbejde, Signe? Men jeg synes jo, det her bliver det jo fuldstændig relevant, fordi han kan bruge sig selv på en hvad skal man sige, fornuftig måde, lade sig inspirere til at se netop det medmenneskelige hos sine patienter. Og så synes jeg, at noget af det, som er vigtigt at trække frem, det er også, at det, man kan følge igennem filmen, det er jo også en person, som prøver at finde en hylde, som han kan passe ind på. Fordi han passer ikke ind i det der klassiske lægemiljø, som han er vokset op med hos sine forældre. Han tager til USA for at gøre noget andet. Han passer stadigvæk ikke sådan helt ind. Kører på motorcykel, dyrker bodybuilding, gør ved. Han vil gerne være forsker i et laboratorium, der passer han ligesom ikke ind. Han bliver nærmest smidt ud fra det her laboratorium, fordi det lykkedes ham at miste alle sine prøveresultater. Han blender nogle regner om, det går helt galt for ham. Og alligevel, han vil så gerne have, kan man mærke hele vejen igennem, den her anerkendelse fra andre læger, fra andre videnskabsfolk. Man kan mærke, når han taler om det gennembrud, der kommer ret sent i virkeligheden i videnskabelige kredse, hvor meget det har betydet, at han fandt en hylde, men også en erkendelse af, at den hylde kunne sagtens både omfatte og bidrage til lægevidenskaben, men også samtidig at være
litterær og være en lægevidenskabelig forfatter. Og der kommer jo spørgsmålet om, jamen, skal man være helt stringent forsker for at kunne bidrage relevant til videnskaben? Eller hvordan skal vi egentlig tolke ham? Det ved jeg ikke om du, det har du sikkert også nogle bud på, Troels. Ja, Troels. Ja, altså man kan sige, at vi kan være forsker på rigtig mange forskellige måder. Og det er utrolig vigtigt, at man er open-minded, som Signe siger. Man ikke låser sig fast på en bestemt bane. For låser man sig fast på en bestemt bane, så forsvinder kreativiteten. Så man skal ud og prøve nogle ting af, om det er den rigtige måde at tage stoffer og køre stærkt på motorcykel. Det tvivler jeg på, men det er jo ikke forkert. Altså jo, det kan godt være, at det er forkert, det forstand, det er ulovligt, men det er ikke forkert sådan rent forskningsmæssigt, at man ser på tingene fra mange nye vinkler, og så kan det være, at man pludselig får en øjenåbner af en eller anden slags. Ja. Så som forsker, så tænker jeg, at han vil have svært ved at få fondsmidler. Der er ikke mange, der vil tænke, at det der, det opfylder det, vi forventer til forskning, men han har en formidlingsevne, der er helt fantastisk. Og så gør han jo det geniale, at han så allierer sig med en ghostwriter på et tidspunkt, fordi når hans tanker bliver lidt for adskilte, lidt for sådan små usammenhængende historier, så hjælper hun ham med at få struktur. Så han fortæller det spændende, og hun strukturerer det for ham. Ja. Netop det der med at være sådan litterær forfatter, altså det er jo som det, der gav ham et folkeligt gennembrud med de her bøger her. Og der kan man sige, at han var både neurolog, læge, altså kliniker, ude at have patienter. Han bidrog også til, hvad skal man sige, mere klassisk videnskabelig arbejde, forskning. Men altså, han var altså formidler. Han skrev en masse, og det var ikke kun bøger, det var også essays og alt muligt. Han var meget sådan skrivende, kan man sige. Så altså, Signe, det her med at stille sig mellem to stole, som man jo gjorde tidligt i sin karriere, det var jo allerede, han begyndte at udgive bøger allerede i 70'erne, stadigvæk i sådan, den hvad skal man sige, måske tidlige midterste del af sin karriere. Hvad tænker du om, han ligesom omfavnede begge roller så tidligt i karrieren? Jamen, jeg synes, det bliver ret tydeligt også i filmen, og hvis man læser hans selvbiografi, som er en god opfølgning til filmen, vil jeg sige, hvis man har lyst til at vide lidt mere. Det bliver ret tydeligt, at han kan simpelthen ikke lade være med at skrive, og at det er næsten det er lidt smertefuldt for ham. Der er en sådan lang periode fra, han udgiver sine første to bøger, til at det sådan rigtigt slår igennem, og han kan ikke rigtig få hul på det. Det snakker han også om i filmen, men han kan heller ikke rigtig lade være. Så det er som om, at der ligger den her, man kunne godt kalde det en eller anden form for boblende kreativitet. Han skal simpelthen er nødt til at udtrykke sig også i skrift. Men som du også er inde på, Troels, det her med, at der faktisk kommer nogle mennesker ind og laver et netværk omkring ham, sådan at han kan få kanaliseret det ud på en meget mere struktureret og systematisk måde. Det er jo noget af det, som vi så ser lykkes fantastisk godt med meget stor produktion, helt op til faktisk, at han dør. Ja. Og så er han jo en meget likeable mand. Altså man møder en mand, som virkelig vil menneskeheden det godt, som virkelig vil andre mennesker det godt, og som man kan se fortæller historien med et glimt i øjet, og jeg tror, det er noget af det, der har gjort ham så populær. Det er, at han ikke bare fortæller en naturvidenskab, en medicinsk historie, men han fortæller en oplevelse, han fortæller om et individ, set fra individets side. Ja, jeg synes, noget af det, hvis jeg må følge op på det, noget af det, som jeg godt kunne lide, blev sagt højt her, det er jo også, at noget af det, han er med til at give sine patienter, ikke kun dem, vi hører om, men dem, som har mødt ham og fortæller om det, det er, at han er med til at fortælle deres historie. Det vil sige, at deres livssituation bliver sat ind i, hvad vi kunne kalde et narrativ, en historie, sådan at de faktisk begynder at eksistere, ikke bare som en samling af besynderlige symptomer, som vi kan pille lidt i og synes er interessante, men faktisk som hele mennesker med en livshistorie. Så det synes jeg også, at man skal tage hatten af for den evne, den empatiske evne, det er at kunne hjælpe folk til at få en historie. Altså det er i virkeligheden jo en ret terapeutisk proces at være med til at gøre det. Ja, så skal man jo huske, at det at være neurolog, det er jo forbundet med at møde nogle meget kranke skæbner. Man bliver ikke helbredt for en neurologisk sygdom langt hen ad vejen.
en neurologisk sygdom er noget, man har resten af livet. Og nogle af dem, de var rigtig slemt tilrædt. Der var nogen, der havde haft sovesyge i 1920, som havde ligget i årtier, uden at man havde haft kontakt til dem. Og der går han jo ligesom ind og prøver at få kontakt med dem. En utrolig vigtig aspekt af det at være neurolog, det er jo at sige, det er patientens historie, der er det vigtigste, og det kan godt være, at du ikke forstår det hele, men du bliver nødt til at forstå så meget som muligt. Mm. Ja, filmen byder på nogle ret rørende scener om alle de her patienter, som han hjælper. Men tilbage til det her med, at han stillede sig mellem to stole, læge, kliniker, og så skriver populærvidenskabelige bøger, kan man sige. Og Troels, det gør du jo også. Du er lidt den danske Oliver Sacks. Nej, det ved jeg ikke, men jeg har skrevet 5 bøger på 5 år, og samtidig er forsker og læge, og det er jo... Det er jo farligt, fordi det betyder jo, at når man gerne vil bedrive videnskab, så risikerer man, at dem, man bedriver videnskab med og mod, de siger, at han er ikke seriøs, fordi han skriver forsimplet i sine bøger. Og ja, jeg skriver forsimplet i mine bøger, men det er også vigtigt for mig at få lov at kommunikere med herre og fru Jensen, eller hvem det nu er, der læser bøgerne. Men Troels, hvad tænker du om, at Oliver Sacks gjorde det for 40-50 år siden, hvor jeg kunne forestille mig, at modviljen i det akademiske miljø var endnu større mod populær formidling, end den er i dag? Ja, han tog jo også konsekvensen. Altså, jeg er ikke blevet fyret endnu, men det blev han. Han tog stoffer, det har jeg heller ikke gjort endnu. Altså han har virkelig været langt ude, sådan kan man sige menneskeligt, som konsekvens af, at han har taget de her valg. Og det er jo også noget af det, man kan tage hatten af, for det er, at han virkelig, han har gået hele vejen. Ja. Hvad hedder det? Det altså bare lige det der med, tilbage til det der med hans ekstreme empati, fordi det er ligesom det, der måske står i hvert fald stærkt tilbage i filmen, det er hans sådan helt ekstreme empati. Også sådan, der er nogle billeder, hvor han er i zoologisk have, ser det ud til, og har sådan en lille møde med nogle aber, hvor han også er ekstremt optaget af de her aber. Og sådan, han virker helt konsekvent i sin empati. Altså, I har jo begge to berøringer med klinikken, med mennesker, kan man sige, patienter. Så hvilken oplevelse sidder I tilbage med, at vi har med mænd at gøre, som er så ekstremt sådan hands-on empatisk med sine patienter? Jamen, jeg tror noget af det, som er allervigtigst, og det går ud fra Troels også vil sige, jamen, det er, at for at klinikere kan udføre deres arbejde, så kræver det, kræver empati, og det kræver en vilje til at møde folk i øjenhøjde, selvom at der jo er et magtforhold, når man går ind som for eksempel neurolog og skal undersøge nogen, skal hjælpe med at fortælle deres historie, men at man altså, hvad skal man sige, det magtforhold bevidst, og alligevel går ind på en ligeværdig måde, og det synes jeg er noget af det, som er så fint i vist i nogle af klippene, hvor Oliver Sacks sidder med sine patienter. Der er jo ikke nogen tvivl om, hvem det er, der er lægen. Men alligevel, så virker det meget, meget ligeværdigt i det møde. Og det tror jeg bestemt er noget, som kendetegner alle gode klinikere evnen til at gøre det. Fordi man kommer heller ikke langt med at prøve at hjælpe folk, fortælle deres historie, finde ud af, hvor det er, skoen trykker, hvis ikke der bliver etableret et tillidsforhold. Men man troede, altså det Oliver Sacks bliver eksponent for, det er sådan en slags se patienten før diagnosen. Ja. Og det er ligesom nok rimelig accepteret i særligt det danske sundhedsvæsen i dag, men igen, det var altså noget, han gjorde i et mere konservativt miljø for 40-50 år siden. Altså hvad tænker du om, han som var... Ja, det er jo en ting, det der med at se patienten før diagnosen, men en anden ting, han også gør sig til talsmand for, det er det, vi på moderne lægesprog kalder anamnesen er alt. Altså sygehistorien, det som patienten fortæller, det er det, der er rigtigt. Hvis du ved, hvad en patient fejler, spørg patienten. Og vi ser ham ikke på et eneste tidspunkt med en reflekshammer eller noget, der er et stetoskop nede i hjørnet på et tidspunkt. Men det man kan sige, det er, at han gør sig til talsmand for at lytte
at bruge sine instinkter, bruge sit intellekt, bruge sin bevidsthed til at finde ud af, hvad der er, der sker hos patienterne. Og det er så det, han driver videre i de bevidsthedsforskningen, som han laver i 90'erne, at han er et udtryk for, at bevidsthed kan være rigtig mange ting. Blandt andet det, han bruger som sit arbejdsredskab i forhold til patienter. Ja, okay, vi har 4 minutter tilbage, så vi skal lige til at runde lidt af her. Signe, vi har været omkring forskellige ting, men hvis du ligesom skal pege på sådan, den ting, som du som forsker i dag allermest kan lære af, allermest lader inspirere af Oliver Sacks arbejde, hvad er det så? Jamen, så må det være hans nysgerrige tilgang til verden omkring sig. Hvad enten det må være patienter eller sig selv, eller det er jo interessant at se, at den nysgerrighed, som også går tilbage til, at han synes, det var interessant at studere mineraler. Så vi har grundlæggende at gøre med et menneske, som bare synes, at verden er superspændende, og ikke diskriminerer i forhold til, om det er ham selv eller andre, eller levende eller døde ting, han beskæftiger sig med. Og det synes jeg er en fantastisk tilgang til verden. Meget givende, meget hård også at gennemføre, som vi har været inde på, men utrolig imponerende. Troels, hvad kan du mest lære af Oliver Sacks? Jeg er meget imponeret over den måde, han ikke går på kompromis med sine værdier. Altså, han er et familiebarn, han er nummer 4 drenge ud af 4, han har forældre, der er læger. Han har en mor, som giver ham små fostre, han skal dissekere. Han vokser op i videnskabens tegn, og selvom moren har behandlet ham rigtig slemt på visse tidspunkter, så vender han alligevel tilbage, og sin første bog skriver han sammen med sin mor. Hans familieværdier, hans videnskabelige højde, den er der ikke noget at sætte på. Cool. Okay, i starten der sagde jeg, at vi skulle omkring et sidste spørgsmål, og det kommer her. Signe Allerup Vangkilde, hvis der en dag skal laves en dokumentar om dit arbejde, og sådan Signe Allerup Vangkilde, Her Own Life, hvad skal den handle om? Men altså, nu beskæftiger jeg mig jo mest med opmærksomhed som sådan en central kognitiv funktion. Det er noget af det allermest basale, vores opmærksomhed. Hvordan vælger vi, hvad det er, der er interessant og vigtigt for os? Hvad gør der galt, når vi ikke kan vælge det? Så selvfølgelig vil sådan en dokumentar handle om opmærksomhedsforskning. Og hvis jeg undervejs i den dokumentar kunne få lov til at fortælle bare en tiende del af de interessante historier, og gøre det med lige så stor empati, så vil jeg være utroligt godt tilfreds. Ja, det glæder mig til at se, Signe. Troels Vestenberg Kær, His Own Life. Hvad skal den handle om? Den skal handle om neurologen, der satte sammenhængen mellem teknologi og hjerner på dagsordenen, som fik set på alle de vidunderlige ting, teknologien kan gøre for os, og var med til at belyse mange af de risici, som teknologien også udgør i vores verden. Det er modtaget. Og på den måde så kom vi til enden af denne debat. Sus ind på cphdocs.dk og find filmen Oliver Sacks, His Own Life. Og tjek også alle de andre film, der er lagt ud på festivalens online-program. Der er de fleste har god tid til at se film i de her dage, ikke? Og find, nu kommer lige lidt reklame for det, hvor jeg arbejder til hverdag i videnskab.dk. Find nyheder og podcasts og videoer om forskning og alt muligt andet spændende på videnskab.dk. Og hvis du gerne vil høre mere om hjernen, og faktisk også høre nogle episoder med Signe og Troels, så kan du høre podcasten Brainstorm. Find den der, hvor du finder din podcast. Signe Allerup Vangkilde, Troels Vestenberg Kær, tak fordi I var med i aftens debat. Mit navn er Jais Bakstrøm Kok. Tak fordi I så med.